Der kom en mand med en hund. Nå, der kommer en masse nogle drejer kamera. Yes, det kan jeg ikke. Så kan jeg altså ikke nå at dreje, når der kommer så mange kommer som biler. Der kom for mange, så jeg kan ikke nå at dreje så hurtigt. Jeg skal lige passe på, fordi der kan jeg godt være glat her. Yes, lad os komme ned af her. Ikke for hurtigt, fordi jeg har kun en hånd på styret. Og sådan der. Det er lidt hurtigt her på en mountainbike. Så det simpelthen tager for lang tid at gå. Det er bare for sjov skyld, jeg kører her igen her. Og der er en stige ned til Åmosen, hvor der er en port eller sådan noget. Der. Åmosen. Er der en stige ned her?